Kapitel 20. Jamen, hvis det hele er så usikkert, spurgte den knap 30-årige Poul sin smukke kæreste. Hvem siger så, at jeg ikke har den mindste, du har set? Nej, det er ikke den mindste, fastslog Ida med stor bestemthed. Og heller ikke den næstmindste, fortsatte hun efter et øjebliks betænkning. Ida overvejede nogle sekunder yderligere. Nej, afgjorde hun så. Din er en af de største. Poul forsøgte virkelig ikke at krydsforhøre Ida om emnet, hver gang de så hinanden. Han kunne udmærket se, hvor trættende det måtte være for hende. Men det var svært at helt lade være. Ikke spørge ind til det bare en gang imellem. Tankerne piskede rundt i hovedet fra morgen til aften og pinte ham, så han næsten ikke kunne holde det ud. De velkendte gamle sug i mellemgulvet var blevet en konstant fornemmelse. I alle hans vågne timer føltes kroppen knuget og anspændt på en måde, der flere gange dagligt overskred grænsen til det direkte smertende. Det havde ellers føltes som et eventyr, da han og Ida fandt sammen. Hun var en høj slank blondine og tindrende smuk. Poul forstod slet ikke, at hun var interesseret i sådan en som ham. Hun havde bestemt også andet og mere end udseendet at byde på. Hun var noget af det sødeste og til lige velbegavet. En ren drømmepige, der var travet lige ind i hans liv. Problemet var bare Pauls usikkerhed. Han var hele tiden bange for, at han ikke var god nok til hende. Det gav sig udslag på mange måder. Men især fik det hans gamle kompleks til at blomstre op som aldrig før. I begyndelsen havde han behersket sig. Ikke spurgt ind til dem, hun tidligere havde været sammen med. Men det indre pres havde hobet sig mere og mere op. Indtil det blev helt ubærligt, og han blev nødt til at spørge. Ida gik overhovedet ikke op i størrelser. For hende var kønslemmet en del af en person, der ikke på den måde kunne isoleres fra det øvrige. Endvidere var hendes hukommelse ikke særlig god. Så om en eller anden fyr, hun i en halvbrændert havde været sammen med til en fest, havde haft en stor en eller ej, stod temmelig tåget. Det havde Poul det svært med. Mens han selv foretog minutiøse beregninger med op til 5 decimaler, måtte han fra Ida lade sig nøje med usikre formodninger. Alt fremsat med forbehold. Pauls forpinte tvivl havde således ført frem til denne aften, hvor proppen var røget helt af. Det lidt voldsomme spring fra hverken mindst eller næstmindst til en af de største var en usikkerhedsmarken, der pinte Poul. Men han lod sig foreløbig nøje med dette svar i erkendelse af, at det formodentlig var det bedste, Ida var i stand til at give. Så regner du det altså trods alt for rimelig sikkert, at jeg hører til den øverste halvdel? Ja. Det er jo så længden. Hvad med tykkelsen? Tror du, at du har set nogen, der var tyndere? Helt bestemt. Der er nogen, som virkelig er meget tynde. Ja, så kommer jo så den oplagte. For der kan jo så være nogen, der er lidt kortere end min, men til gengæld tykkere. Og omvendt nogen, der er lidt tyndere end min, men til gengæld længere. Så tror du, jeg siger bare, tror du, at du nogensinde har set en, der var både kortere og tyndere? Ja, det tror jeg faktisk. Det er jeg egentlig ret sikker på. Altså hverken den korteste, tyndeste eller laveste kombination. Det er da rart at vide. Det tror jeg faktisk godt, at jeg kan leve med. Det var da godt. Poul og Ida kyssede hinanden.
Han lovede sig selv, at han ikke ville spørge om mere. Bare prøve at være rigtig sød ved Ida. Så sød, som sådan en dejlig pige fortjente. Det sidste var lettere end det første. Det faldt Poul naturligt at finde på alle mulige søde ting. Som da Ida på et tidspunkt havde fundet et eftermiddagsjob nogle timer om ugen, og en dag i telefonen havde fortalt, at hun ikke havde nået at få frokost. Poul var troppet op med en madpakke til hende, og Ida havde smilet sit søde, blide smil. Tænk, at jeg har sådan en sød kæreste, havde hun sagt. Men tvivl, uvished og utallige spørgsmål var ved at æde ham op indefra. Så der gik ikke lang tid, før han atter spurgte om ting, han ikke kunne lide sig selv, når han spurgte om. Usikkerheden betød også, at Poul havde svært ved at være afslappet og naturlig, når han var sammen med Ida. Som oftest blev han en censureret udgave af sig selv. Dog var der indimellem helt vidunderlige stunder. En nat, hvor de havde en lang snak, var der en særlig åbenhed. Udleverethed på en smuk måde. Poul følte, at de kom tættere på hinanden. Han var bare lidt ked af, at Ida hen ad morgenstunden lagde op til, at de skulle have sex med hinanden. Syntes hun ikke, det var nok med denne her fantastiske snak? Havde den ikke været noget særligt for hende? For Poul havde det været en helt utrolig nat. Hvorfor skulle det forfladiges? Nu var de lige på vej op i ånden, og så røg de ned i materien igen. Men Poul føjede sin elskede Ida, og hans kærtegn var ømme og blide. Som altid. Der var ikke noget i vejen på den front. Især i begyndelsen havde der været mange hede nætter. Faktisk fik de begge sovet for lidt og havde svært ved at klare deres daglige gøremål. Da de var inde og se Breaking the Waves, havde de aftalt at gå pænt hjem hver for sig bagefter. Sådan gik det imidlertid ikke. Da filmen sluttede, sad de og klamrede sig til hinanden, mens folk omkring dem var på vej ud af biografen. Vil du ikke nok tage med mig hjem alligevel? Spurgte Ida med en lille pjevset stemme. Jo, svarede Poul i et lignende tonefald. Sådan gik det tit. De havde de ting sammen, de havde fundet frem til. Det fungerede sådan set fint nok. Ida gav ofte udtryk for, at hun syntes, de havde et godt seksuelt liv. Det var jo bare alle de tanker, der røg gennem Pouls hoved, hver gang hun rørte ham på hint sted. Igennem årene havde dagbogen ofte været aflastningsplads for alle Pouls størrelsesbekymringer. Mens han kom sammen med Ida, gik det helt amok. En manisk feber af endeløse beregninger sivede op og ned. Det var ikke altid nok. Indimellem flød tingene sammen op i hans hoved. Men også inden for forholdet havde ting, der burde holdes hver for sig, det mere flyde sammen. I en række dejlige sommerdage var de på landet sammen og gik lange ture i den smukke natur. En dag gik de og snakkede om deres usikkerhed. Ida havde også sin form for usikkerhed. Hun var nogle år yngre end Poul og lige et par bøger bagefter. Indimellem havde hun svært ved helt at følge med, når han slog sig løs i vilde tankeudflugter. Poul trøstede og opmuntrede. Ligesom Ida trøstede og opmuntrede, da Poul talte om, at han ofte slet ikke følte sig som en rigtig mand, snarere som en lille dreng. Det var dejligt og fortroligt at gå blandt træer og blomster under den solrige himmel og tale om de her ting. Hvor svært det var for dem begge.
at de gensidigt aldrig helt følte sig gode nok. Men i det mindste kunne de tale om det. De fandt et afsides sted i skoven, og Pauls hænder og mund fandt vej under Idas kjole. Som altid kom hun stille. Men Paul vidste det alligevel. De kendte efterhånden hinandens kroppe temmelig godt. Han rejste sig og omfavnede hende. En tid stod de i tavshed og holdt om hinanden. Så åbnede Ida hans bukser. Paul kiggede ned af sig selv. Mand nok? Ja, det er det da. Synes du ikke? Paul trak på skuldrene. Ida kiggede ham tankefuldt i øjnene med kærlig bekymring. Det synes du ikke, fastslog hun. Nej, men jeg er glad, hvis du synes det. Kort efter de var kommet hjem fra sommeropholdet, da Paul en dag skulle ud til Ida, havde hun sat et lille kort ved hans plads. Her skal manden sidde. Sådan blev tingene ofte blandet sammen. Smukt og grimt i skøn forvirring. Og dog var Paul aldrig helt åben og tvangfri over for Ida. Altid vogtede han på sig selv. Når han endelig af og til lukkede op og talte ligefremt, var han end ikke da helt naturlig. En del af ham selv stod ved siden af og kiggede på, vurderede hans optræden og bebrejdede ham, hvis han trætnede Ida. Det kunne ske, at han i Luther trods over for denne evige kritiker gav los og red sine kæpheste ud over al rimelighed. Hvad end det så var størrelser, musik eller litteratur, der lige det øjeblik pressede sig mest på. Men som oftest lagde han bånd på sig selv. Ida var almindeligvis mild og overbærende. Det var sjældent, hun bebrejdede ham, men det skete dog af og til. Så følte Paul sig beskåret og amputeret. At der var en del af ham, han ikke kunne få med ind i deres forhold og måtte holde udenfor. Måske også fordi, at han og Ida kun i begrænset omfang havde fælles interesser. Han savnede, at de kunne mødes omkring et eller andet. Denne trang drev ham ofte til at forsøge at pådutte Ida emner til nærmere udforskning. Han blev skuffet og vred, når hun ikke lod sig opsluge af det pågældende, men samtidig også vred på sig selv over sin insisteren på ting, han syntes var spændende. Han følte sig ofte urimelig og krævende. Især når han oplevede situationer, hvor Ida direkte markerede, at nu blev det for meget med det ene eller andet. Det følte han sådan set også, når Ida stod det igennem uden at sige noget. Det meste af tiden følte han sig som et besværligt barn, som Ida bar over med. En plagsom møgunge, der trak alt for store veksler på hendes langmodighed. Han forsøgte at ikke komme med alt for mange musikalske og litterære foredrag, men fik ikke altid bremset sig selv i tide. Værst var det med størrelserne. Det kom efterhånden til at fylde mere og mere. Ikke bare i hans tanker, men også i forholdet, hvor han i nogen grad lagde pres på Ida, for at hun skulle tænke tilbage, huske, genkalde billedet af de andre. Et eller andet sted vidste Paul godt, at Ida var udmærket tilfreds, ligesom hun jo slet ikke gik op i størrelser. Da hun en dag spurgte, hvorfor og til hvilken nytte, hvad det egentlig var, de størrelser betød, blev han hendes svar skyldig. Det var jo nærmest som noget andet ved siden af, der i grunden slet ikke vedrørte deres forhold. Måske var Paul en smule skuffet over, at Ida gik så lidt op i det, selvom det samtidig var en lettelse og gjorde det tydeligere for ham, at det i grunden handlede
om noget helt andet. Over for sig selv måtte Poul med skam indrømme, at tanken om de meget større Ida havde set, ikke udelukkende pinte ham, men tillige ophissede ham. Under tiden, når han var uoplagt, og Ida ville, var disse tanker det eneste, der kunne få ham rigtig op på duberne. Var det der bare en sexleg? Udnyttede han i virkeligheden Idas velvilje til under dække af et påstået problem at få afløb for en sygelig tilbøjelighed? På den anden side var det jo slet ikke rart. Det var ærligt nok, når Poul over for både sig selv og Ida hævdede at være for pint. Det var virkelig et helvede. Indimellem krampede hele kroppen. Men han genkendte samtidig en række af sine gamle nykker. Ikke mindst den med at blive truet nedefra. Blandt Idas tidligere elskere lykkedes det hende med tiden at grave frem af hukommelsen, var der to, som hun huskede som liggende meget tæt på Pouls. Endog så tæt, at hun vurderede, at rangfølgen afhang af, hvor ophidset Poul var. Hans standardrejsning mente hun lå et sted midt imellem, men gik den over eller under, kunne dette forskubbes. Ham, som Poul kunne slå på en god dag, vakte kun begrænset interesse. Nej, den anden, den der egentlig var mindre end Pouls, men som altså var større, hvis Poul havde en knap så fyldig rejsning som ellers, den gjorde indtryk. Tanken gav netop nogle særdeles fyldige rejsninger, alt imens Poul tænkte, at han nok ikke var pumpet så højt op, at han kunne slå den. Mens det reelt var Poul selv, der truede nedefra, følte han sig ikke desto mindre voldsomt truet og blev vildt ophidset deri. Hvorfor havde han ingen udtømmende og fuldt tilfredsstillende forklaring på? Han registrerede blot, at det forholdt sig sådan, og skammede sig over, at han på den måde havde tvunget Ida ind i en leg, hun i virkeligheden ikke havde indvilliget i, da hun blot af lutter godhed ville hjælpe Poul med sit problem. På den anden side kunne det forsvares med, at uden dette piringselement ville han formodentlig slet ikke have været i stand til at have et seksuelt liv med Ida, og det ville hun tydeligvis nødig have undværet. Det kunne vendes og drejes i en uendelighed. For det var jo også hans problem. Der var disse to sider, det frygtelige og det pirrende, lidelse og nydelse ud i et, den forkrampede kropsfornemmelse og de hårde rejsninger. Tanken om smuk og harmonisk sex var i teorien dejlig. Men Poul måtte erkende over for sig selv, at der for ham var en alt for nær forbindelse mellem sex og angst. Uden en lurende trussel kom der ikke rigtig gang i tingene. Det var så nær en forklaring, han kunne komme. Han fandt den ikke udtømmende. Der var masser af gåder tilbage. Dertil kom så det stadig nagende spørgsmål om, hvorvidt han gjorde noget forkert over for Ida. Men også selve den paradoksale tilstand, at det nødvendige var så pinefuldt. Kunne han dog bare blive det kvit? Men som han udmærket selv kunne se, blev han snarere viklet dybere og dybere ind i det. Det var jo netop det, der var så forfærdeligt. Det syntes også at trække andre ting med sig. Problemerne i forholdet blev stadig flere. Men i det mindste var de begge indstillet på at forsøge at løse dem. Dog var Poul ikke altid sikker på Idas holdning.
Ofte gav hun næsten desperat udtryk for, at hun ønskede forholdet, at han ikke måtte forlade hende, og at hun for alt i verden ville det her. På den anden side kunne hun under tiden komme med bemærkninger, der antydede noget andet. Som da Poul en aften fastslog, at de skulle jo prøve at få løst alle tingene. Det er jo ikke noget, vi skal, svarede Ida. Det bestemmer vi da selv. Der er jo ikke en eller anden boss, der står og bestemmer det. Den slags udtalelser faldt ikke i Pouls smag. Han mente, at de havde forpligtet sig i forhold til en aftale, og at der derfor lige så godt kunne have været en boss, der sagde skulle. De var heller ikke helt enige om, hvordan de skulle arbejde med tingene. Måske ikke engang, hvad målet var, udover det noget svævende at løse problemerne og få forholdet til at fungere. Vist var der også gode ting, dejlige stunder. Under tiden kunne en god tur langs en sø, at købe en pizza eller tage en tur i biografen være et helt lille eventyr. Når de ikke var sammen, var det heller ikke lutter beregninger i dagbogen. Det gav et vidunderligt rygstød i mange situationer at have sådan en dejlig kæreste. Det kunne være en kassedame i et supermarked, der behandlede ham uventigt og hovent. Ting, der tidligere ofte havde såret Poul. Nu besad han et ufejlbarligt våben. Ha, tænkte han ind i sig selv. Du skulle lige vide. Min kæreste er meget smukkere end dig. Alligevel faldt det ham ofte svært at tænke min kæreste. Var Ida det sådan rigtigt? Det var hun selvfølgelig, og så på en måde alligevel ikke. Der var et eller andet, som ikke var faldet helt på plads. Hun var i hvert fald glad for ham. Ligesom hun var meget bange for, at han skulle gøre det forbi, hvad Poul overhovedet ikke havde nogen planer om. De skulle jo bare have løst alle de her problemer. Men problemerne blev ikke løst. De voksede sig værre og værre. Efterhånden tog alt det negative magten fra dem. En selvforstærkende negativ kraft syntes at have fået sin egen vilje at styre deres liv. De ville kun hinanden det bedste. Men efterhånden endte alle deres møder i skænderier. Da bestemte Ida sig for at gå. Poul syntes, det var det mest forfærdelige og smertefulde, han nogensinde havde oplevet. Det gjorde ondt alle vejen og helt ind, så langt han overhovedet kunne mærke. Det var almindeligvis sjældent, at Poul græd, og aldrig offentligt. Men lige efter brudet løb tårerne som en tændt vandhane alle vejene, også i busser og tog. Han kunne ikke kontrollere det, og gråden føltes ikke engang forløsende. Striber af tårer rendte bare ned ad kinderne som en selvfungerende ordning, der ikke havde noget med ham at gøre. Det mærkelige var, at han midt i den totale sønderknuselse også oplevede en lettelse. Der havde været forfærdeligt mange svære ting i det forhold. De var ligesom aldrig kommet ud over de indledende øvelser. Der havde konstant på begge sider været en usikkerhed og anspændelse. En del af ham var enig med Ida i, at det var bedst at gå hver til sit. Han vidste jo udmærket, hvor mange ting der havde været galt. Og forholdet havde været lige så opslidende og trættende for ham. Han kunne også se den eskalerende bevægelse, hvor alt muligt negativt optrappedes, at det trods alle anstrengelser og forsøg ikke blev bedre. Men alligevel. Det var da ikke værre, end at de kunne arbejde med det. Andre par gjorde alle mulige ledeting, var utro, kørte beregnende spil og forsøgte helt bevidst at såre hinanden.
Sådan havde det aldrig været med ham og Ida. De var bare to usikre mennesker, der hele tiden var bange for at ikke være gode nok til hinanden. Med den ømhed og forståelse, der trods alt havde været imellem dem, kunne det ikke ende på den måde. Paul tænkte mange gange dagligt, at det simpelthen ikke kunne passe. Ida ville skifte mening og komme tilbage. Men Ida skiftede ikke mening. Tværtimod gled det tidligere par længere og længere fra hinanden. Omgikkedes kort tid senere og slet ikke mere. Mens Ida var travlt engageret i kreative projekter, foreningsarbejde, ny kæreste og meget andet, sank Paul ned i en dyb depression, hvor han under tiden lå flere dage i træk i sin seng og blot kiggede op i loftet. Uden at være strengt religiøs, end sige from, havde Paul altid været overbevist om, at der var et eller andet. Det måtte der simpelthen være. Men da han lå med sin smerte og forladthed, oplevede dette, der gjorde så uendelig ondt, var i den grad forkert og meningsløst, kunne han for første gang nogensinde forestille sig et fuldstændig nøgent univers. Ikke opretholdt af nogen orden eller vilje, men blot kaos, tilfældighed og endeløs tomhed.